Okay, vi har en definition med en enhedscirkel og et koordinatsystem inde i enhedscirklen. En enhedscirkel ser således ud. Vi tegner et koordinatsystem, x-akse, y-akse, og tegner en cirkel rundt om. Inde i cirklen ligger der så et vinkel, det kunne være den her, som vi i det her tilfælde kalder V. Der kommer et skæringspunkt heroppe, som vi kalder P, og et punkt hernede, som vi kalder O. Disse punkter de ligger i henholdsvis O, de ligger i koordinatpunktet 0, 0, og punkt P ligger i koordinatsættet hernede der kan vi aflæse cosinus til vinklen V og sinus til vinklen V, og det vil sige, at den hedder cosinus til V og sinus til V. Ja. Vi kan tegne en tangent herover, som er en parallel linje med y-aksen, men ligger vinkelret på x-aksen. Og den kommer til at ligge her. Her får vi et nyt skæringspunkt på vinkelbenet op i vores tangent, og det kalder vi T. T-punktet ligger i koordinatsættet hernede. Der går vi ned, den ligger i x i 1, fordi at en enhedscirkel, den er, jeg kan skrive det her, den er 1 cm i radius. Det er meget vigtigt, det vil den altid være. Punktet her, den ligger så i 1, og den ligger i tangent til V. Sådan. Okay, vi har så en sætning, der hedder, at tangens til V er det samme som sin til V delt med cos til V. Og det vil jeg nu bevise. Det første jeg vil gøre, det er, at jeg vil finde hældningskoefficienten mellem punkterne O og P. Der har vi en gammel sætning, vi kender, som lyder y2 minus y1 delt med x2 minus x1. Herved kan vi finde hældningskoefficienten. Så har jeg mine to punkter, hvor vores y2 det er vores punkt P heroppe, og derfor så kan vi sige, at vores y2 det er sin til vinklen. Så vi skriver sin til V, og så har vi vores y1, som ligger hernede, og det er 0, så vi deler den med, eller minuser med 0. Så har vi vores punkt x2, det er heroppe, afledt på x-aksen, det er cosinus x, eller cosinus til V. Og så har vi vores x1, som også ligger i punktet hernede, så det vil også sige minus 0. Det kan vi reducere ved, at nullerne de går ud med hinanden, så den kommer til at hedde sin til V delt med cos til V. Det er så vores hældningskoefficient, som vi også kalder A i det her tilfælde. Så derfor har jeg bevist hældningskoefficienten mellem O og P. Jeg vil nu bevise, at det samme det gælder med punkterne O og T. Jeg vil bruge den samme formel igen. Y2 delt med Y1 og x2 delt med x1. Så er der vores nye punkter. Vi har en Y2, som ligger heroppe. Den hedder tangent til vinklen. Så har vi vores Y1. Den ligger stadig hernede og stadig 0. Vi har vores x2, som er heroppe, aflæser hernede. Og vi ved jo, at den her den er 1 i radius, så punktet ligger her. Den må så hedde 1. Og så har vi vores x1, som stadig er vores punkt hernede, som er 0. Det kan vi igen reducere yderligere ved, at nullerne går ud med hinanden, så den kommer til at hedde tangent til V delt med 1, som jo så er det samme som tangent til V. Det vil sige, at hældningskoefficienten må være den samme, fordi den ligger på samme linje, og derfor er den samme hældning hele vejen igennem. Så derfor kan vi sige, at sinus delt med cosinus til V er det samme som tangent, som er det sætningen heroppe siger. Ja,
Jeg har her tegnet en retvinklet trekant, hvor der er 2 spidse vinkler, og derfra har jeg valgt en af de spidse vinkler og kaldt den V. Så har vi her en hypotenuse og den modstående katete og den hosliggende katete. Ud fra den her trekant, der gælder der de her 3 sætninger. Cosinus til V, det er lige med den hosliggende katete og hypotenusen, og sinus til V, det er den modstående katete delt med hypotenusen, og tangent til V, det er den hosliggende katete delt med den modstående katete. Sætningen herover, den vil jeg så bevise her ved at tegne igen den samme trekant. Og lave punktet V her. Så skriver jeg lige punkterne A, B, C, og lille c, lille a og lille b. Den her vil jeg så sætte ind i enhedscirklen. Jeg tager en koordinat her. Så har vi et punkt her, jeg aflæser til P, og det her ned til O. Så fører jeg den her ned på cosinus, så det danner en ny trekant, en retvinklet trekant, og så siger jeg punktet her, det kalder jeg for Q. Ja. Så laver jeg lige en tangent her, og punktet her, det kalder jeg T. Og punktet hernede, det kalder jeg S. Så fordi at de her 2 trekanter, de er ensvinklede, så kan vi måle forstørrelsesfaktoren ved at sige AB divideret med AP, det er lige med BC divideret med PQ, og det er lige med AC divideret med AQ. Nu vil jeg så sætte det vi ved ind på de her pladser her, så det vil sige at AB, den aflæser vi til lille c, og det dividerer jeg så med AP, som jeg aflæser til 1 inde i enhedscirklen, og det er lige med BC, som jeg aflæser til lille a, divideret med PQ, som jeg aflæser til sinus af vinklen V, eller B. Og det er lige med AC, som jeg aflæser til lille b, divideret med AQ, som er cosinus til V. Det kan jeg så reducere yderligere til C, hvor vi tager den første her, A divideret med sinus til V. Og så for at isolere sinus, så siger vi sinus til V gange med C, det er lige med A. Og så vil vi gerne fjerne C'et her, og der dividerer vi bare A med C. Så hedder den sinus V er lige med, den hedder C der. A divideret med C, hvor vi så kan se her, på den her, at A herhen, det er den modstående katete, og hypotenusen C, det er C. Nu vil jeg gerne bevise cosinus her, og det gør jeg det samme som med sinus, at jeg siger C her, det er lige, hvor jeg så tager den her, det er lige med B divideret med cosinus til V, og så for at isolere cosinus igen, så siger vi cosinus V gange med C, det er lige med B, og så fjerner vi igen C ved at dividere B med C, og så har vi isoleret cosinus til V. Vi vil nu
Vi vil nu bevise vores sidste sætning hernede, som hedder tangens til V er lige med den hosliggende katete divideret med den modstående katete. Og før der tegnede Camilla en tangent her, som danner en ny trekant. Det er ikke den til cosinus hernede nu, men vores tangent. Og det er også to ensvinklede trekanter. Og derfor kan man så sige, at linjen AB, skriver jeg lige her, divideret med linjen AT, er det samme som BC, divideret med TS, og den sidste hernede, AC, divideret med AS. Så sætter jeg så de ting ind, vi ved nu, og det vil sige, at vores den her kommer til at hedde C, og vores AT, den der ligger her, den hedder tangens til V. Så har vi linjen AC, den ligger her, den kalder vi for B, lille b, og linjen AS, den ligger her, og den kalder vi for 1, fordi at den ligger herude i kanten af enhedscirklen. Så den ved vi er 1. Så vil jeg nu kigge på de her to, for at bevise min sætning. Derfor hedder den A delt med tangens til V er lige med B, fordi vores B delt med 1, det giver B. Så nu så vil jeg så reducere tangens, så det står alene. Så jeg vil gange tangens med B, så det står herovre. A er lige med tangens til V gange B. Og så vil jeg dividere med B, for at isolere min tangens stadig, så den fjerner den her. Og dividere med B. Derfor har vi bevist vores sidste sætning, fordi at den hosliggende katete, det er den, der ligger her, den hedder lille b, den ligger der. Og vores modstående